jeg hedder Malene, og jeg er frivillig her i Skywalk i Randers, som er et ungdomsarbejde, som vi har i den evangeliske frikirke. Jeg er 22 år gammel, og er ved at uddanne mig til lærer i Aarhus. Lige nu så er jeg på 4. år, så jeg bliver færdig her til sommer, hvilket jeg glæder mig rigtig meget til. Så det er egentlig mig. I 2011, der var vi en flok unge her fra foreningen Skywalk, som tog afsted til Filippinerne på en missionstur. Så vi udvalgte simpelthen bare et land, og så tog vi derhen, og det var så Filippinerne. Og det var vi i 2 byer. Vi var i Calapan og i Baguio, som er lidt mere oppe i det nordlige del af Filippinerne. Så vi tog en hel dag ud af kalenderen, og så kørte rundt til de forskellige familier og uddelegerede mad og en masse konservesdåser. Jeg tror egentlig, det fedeste, det var egentlig sammenholdet, som vi havde i den gruppe, vi var dernede med. Det der med at opleve alle de her ting sammen og se andre sider af verden på sammen, har været det fedeste overhovedet at have nogen at dele det her med. For jeg tror også, det har været hårdt at være dernede alene og opleve de her ting. Og det der med at kunne komme tilbage til Danmark og bearbejde alle de indtryk, man har fået, alle de forskellige mennesker, som man har mødt, og har følt, at man har kunne gøre en forskel for. Det har virkelig været fedt at kunne ligesom snakke med andre omkring det. Den her tur til Filippinerne, den har virkelig rykket ved noget ind i mig som menneske. Jeg lige dengang, hvor jeg kom hjem, ankom til Danmark og kom hjem på mit værelse og åbnede døren ind til min seng og mit skrivebord og min computer og alle de materielle ting, som jeg egentlig havde, og som jeg før i tiden egentlig bare havde taget for givet. Jeg fik bare et helt nyt syn på sådan hele min hverdag. Også i slummen, da vi var rundt til de forskellige børn, og kunne se sådan den glæde, som vi også bare spredte. Og, altså, de var jo nærmest ved at dø i nogle af børnene ved de dramastykker, som vi lavede, og de lege, som vi legede sammen med dem. Så det med, at man kunne bringe grin ind i deres hverdag og glæde ind i deres hverdag, har virkelig været så fedt.